Næste. Næste type. Ja. Det er så rundt i fingrene af pres. Det er lort i. Og er der noget, jeg ikke har brug for, så er rundt i fingrene, inden jeg skal op og stå og lade noget andet. Thank you.
øjeblik. Ja, godt, vi får noget. Hvad er klokken? Det er 11. Hvem i? Det er den sidste, jeg har haft. Tag lige en mok med. Ja. Tag lige en mok med. Forbandet gammel lort.
dag til den der henvendelse fra jer. Ja, det er lykkedes at komme over hun. Det er lige med noget af det. Ja, men når vi skal have noget nøglebund på. Ja. Det er 6 sekunder.